kamp nummer 45 til måtte 2. Rød kæmper Mohammed Sayed og hvid kæmper Andreas Christensen. Sådan. Og godt kæmpet. Ja. Det var nok det, han mødte. Så brækker han helt sammen i benet. Kom så low kick på ham, David. Han er færdig. Ja, sådan. Den kamp er vundet. Super. Godt kæmpet.